now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Turn around. Men jeg læste jo på din profil, at du har en kat. Jeg ser det slet ikke. Der er ikke sket noget med den. Ej, altså nu skal du høre. Det har simpelthen bare været sådan en rigtig lort dag. Og jeg er så glad for at være her, fordi at da jeg kom hjem, så lå min kat, og den kunne slet ikke trække vejret og sådan noget. Så man fuldstændig drøn til dyrlægen. Og nu ligger den dernede, og jeg ved ikke rigtig, om den overlever, eller hvad den gør. Altså det er bare det er mega hårdt, så jeg er super glad for at være her. Det gør mig virkelig, virkelig ondt. Jeg håber virkelig, den kommer, så jeg håber, du er okay. Jamen, nu skal du høre, at dyrlægen sagde, at jeg vidste ikke, hvor meget tid den havde, og jeg vidste ikke, om den skulle aflyse i dag, eller... Men der var ikke nogen dyrlæge, altså selve dyrlægen var ikke derinde, så der var kun sygeplejerske, så jeg vidste ikke, om... Så jeg må først vente på mandag og høre, og sådan noget. Det var, jeg kan bare mærke, at det bliver en rigtig lang weekend, og... Jeg er så glad for jer, så jeg også lige give dig en trøstende hånd. Ej, det må være så svært, jeg tror. Jeg ville seriøst dø indvendigt, hvis det var min kat. Ej, du må have det så hårdt. Lad mig give dig noget mere hvidvin. Ej, vil du være, den her vin, der løber simpelthen igennem mig. Jeg bliver til at gå på toilettet. Håber det er okay? Det er helt okay. Jeg ser ikke nogen familiebilleder. Hvor er de hen? Ja, nu skal du høre, hvad der er. Da jeg engang fortalte mine forældre, at jeg var lesbisk, så ville de bare slet ikke se mig mere. Nej, er det rigtigt? Så de har krøllet mig totalt ud af billedet, og det har jeg så også gjort med dem. Så jeg har kun mine venner, og jeg har ikke nogen familie. Det må være så hårdt. Ja, men overalt det her, så min mor har snart fødselsdag og sådan noget, det tager bare mega hårdt på mig. Så jeg føler bare, at jeg er så stresset her i øjeblikket. Ej, det kan jeg. Måske vi skulle finde på noget på din mors fødselsdag, så du ikke er alene. Ja, det ville jeg være rigtig glad for, hvis vi kunne lave det. Men skal der ovenpå alt det her? Du ser stresset, og du ser på, at du ikke har brug for en gang massage. Ja. Så når vender du om, så skal jeg give dig en gang. Tak, tusind tak.
Jamen, det er lige der, det spænder. Er lige der? Ja. Jamen, jeg har også godt mærket, at du er helt spændt op. Ej, hvor er det dejligt. Lider du det? Ja, det er lige der. Jeg tror lige, jeg tager skjorten ned, så jeg kan tage den til det. Bare den lige sidder her. Jeg sidder lige bedre, så jeg kan komme til. Ja. So peaceful.